At man skal gå hjem. Skal man gå hjem? Hvem er det, der går hjem? Det, det er dem. Det er det alle sammen. Hvad hedder den der? Bamse Peter. Okay, og hvor er han henne? Han er på skibet. På skibet. Nej, fordi at han er en monster, som der ødelægger skibet. Han er et monster, der ødelægger skibet. Han ødelægger skibet. Og hvad sker der så, når han har ødelagt skibet? Hvem kommer så? Så kommer jeg og være sur. Så flyver du i hvad er det for en dragt, du har på? En avstrakt. En navdragt. Nej, En astronautdragt. Okay, og så flyver du rundt om, hvad hedder han? Bamse Peter. Ja, og hvad sker der så? Jeg bygger skibet igen. Du bygger skibet igen. Okay. Og nu er det færdigt. Og nu kommer denne her. Og så stikker den skibet. Og så stikker den skibet. Hvad er det, der stikker det? Hvad er det, den hedder, den der stikker skibet? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Okay. Er det en Nu stikker raket? den.